Jeg er uddannet psykolog, så jeg har gået på universitetet i 5 år for at lære at sige mm. Og min far, han har det med at sige til folk, at jeg er uddannet psykiater, men det er en, der er uddannet læge, og det er jeg overhovedet ikke. Så siger jeg til ham, at jamen far, du kan da også regne ud, at jeg ikke er læge. Altså, du kan da huske som barn, jeg besvimede, hver gang jeg så blodet. Så siger min far, nå, var det derfor? Jeg troede, det var, fordi du havde noget astma eller noget. Der kan det så undre, at han ikke købte en astmaspray. Og så lidt efter, så siger han sådan, men Daniel, den gang du læste, var det ikke medicin, du læste? Så siger han, nej far, altså er du dum eller hvad? Og så siger han, det ved jeg ikke. Men det må du jo vide, som psykolog, så kan du jo læse tanker. Jamen, jeg ved godt, det lyder fuldstændig vanvittigt, men der er faktisk en del folk, især når de er fulde, så tror de, at jeg som psykolog kan læse tanker. Og mit yndlingseksempel, det er på et tidspunkt, jeg er i byen hernede nede i Jomfru Enegade, og så snakker jeg med en fyr, som har lagt an på mig sådan en times tid, og da han så hører, jeg er psykolog, så han bare sådan, oh shit. Så kan du læse tanker. Hvad tænker jeg så på lige nu? Og så siger jeg, at du gerne vil have sex med mig i aften. Og sådan her. Wow.